Jeg skal ganske kort sige lidt om projektet, baggrunden for projektet og hvad det er gået ud på. Tina vil senere komme og fortælle om resultaterne af vores udbredelsesproces. Jeg hedder Tove Lermann, og jeg er leder af det team i Medcom, der har med praksis at gøre, altså projekter inden for praksissektoren, hvor det her projekt har været afviklet. Baggrunden for projektet er helt tilbage fra det udspil, der kom fra regeringen, der hed Jo før, jo bedre, hvis der er nogen, der kan huske det. Der er kommet et par stykker efter det. Men det, der var tanken, det var, at nu skulle der ske noget med praksissektoren. Der skulle lidt mere gang i digitaliseringen. Praksissektoren har jo været gennemdigitaliseret i rigtig, rigtig mange år. Men så har der været en periode lige omkring strukturreformen, hvor man mere havde fokus på kommuneområdet og kommunesygehuskommunikationen set fra Medcoms side. Men nu kom ministeriet og sagde, nu er der altså også nu skal vi have gang i noget mere digitalisering inden for praksisområdet. Og det her projekt, det blev så et af 3 projekter, som Medcom var projektleder på for praksisområdet. Og det vi tog fat på, det var så at se på, jamen der ligger en masse blanketter, som de praktiserende læger bruger, når de skal bede deres patienter om at lave noget hjemmemåling. Og samtidig så havde man faktisk udviklet et IT-modul i WebRec-systemet, altså det system, som de praktiserende læger bruger til, når de skal elektronisk rekvirere laboratorieanalyser. Så inde i WebRec-systemet har der været lavet sådan et webpatientmodul, hvor man ligesom betragtede det at bede sine patienter om at lave en hjemmemåling som en slags laboratorieprøve. Gå hjem og lave den her prøve til mig. Det var udviklet. Vi kunne hurtigt komme i gang med noget, når vi nu havde et IT-system. Mange projekter har jo en stor, lang proces, hvor man skal udvikle IT-systemer, før man kan komme i gang med noget. Her var der et modul, vi lige kunne tage fat i. Så det var det, vi brugte. Og så havde vi nogle udbredelsesmål på det. Vi har så kørt her fra 16 til 18 med et udbredelsesprojekt. Og hvad så? Hvad sker der nu? I det her udbredelsesprojekt, der var modulet her stillet frit til rådighed for alle praktiserende læger og speciallæger. Og nu står vi så i sådan en mellemsituation. Hvad skal der ske? Men det er sådan, at ministeriet har forlænget driftaftalen med WebRec-systemet, så vi kan fortsætte med det her et år endnu. Vi har haft en projektorganisation, hvor Medcom står som projektleder på det, og så har vi haft en klinisk brugergruppe, som har været sammensat af PLO og praktiserende læger, datakonsulenter, leverandøren og Medcom, som ligesom har haft til opgave at være den kliniske sparring i forhold til udbredelsesprocessen. Og noget af det, som har været fyldt meget i brugergruppen, det var også at få formuleret nogle nye spørgeskemaer, nogle nye hjemmemålingsskemaer, fordi jo flere skemaer der var, jo mere kunne man udbrede det her system. Der blev rejst behov for nogle skemaer, og det har man så taget fat på og har udviklet igennem de her 3 år. Så har vi haft et rådgivende patientpanel, hvor vi også har brugt patienter og borgere til at gennemse de her skemaer. Var de forståeligt? Kunne man finde ud af at svare på dem? Skulle vi ændre spørgsmålene? Skulle vi ændre den måde, det blev præsenteret på? Det har været rigtig givtigt. Vi har brugt datakonsulenterne i regionerne. Det er jo sådan, hver region, eller de 5 regioner har alle datakonsulentordningen, og de har været meget aktive i forhold til at udbrede det her og hjælpe de enkelte klinikker med at tage det i brug. Og så har vi ikke mindst haft en lægefaglig konsulent, der har været med til at sikre det lægefaglige indhold, overensstemmelse med DSM-vejledninger osv. i vores spørgeskema. Vi har haft det her udbredelsesmål i de her 3 år. Det har været et udbredelsesprojekt. Så vi sagde, at i 16, der skulle vi have nået 30% af praktiserende læger.
I 17 skulle vi nå de 50%, og nu her ved slutningen af projektet skulle vi nå de 65% udbredelse. Ganske kort om, hvordan systemet fungerer, så er det sådan, at man tager udgangspunkt i den konsultation, hvor lægen sidder over for sin patient og siger, jeg har brug for, at du laver noget hjemmemåling, eller du svarer på nogle spørgsmål derhjemme. Man ordinerer sådan en måling fra lægens side. Man går ind og bestiller den inde i WebRec-systemet. Man bestiller en hjemmemåling i stedet for at bestille en analyse hos klinisk-kemisk afdeling, eller hvad ved jeg. Patienten får besked ud per sms eller per mail, men nu skal du huske at indberette den her måling. Man får en side enten på telefonen eller på computeren, hvor man kan indberette de her data, man så sidder derhjemme og måler, og data bliver så indberettet bliver sendt til lægens journal og kommer ind og ligger i journalen, i patientens journal som et laboratoriesvar, og bliver dermed også for de rette koder, så lægen kan se hjemmemålingen sammen med alle andre målinger, man har inde i sit laboratorieskema. Der er nogle skemaer, som er ret omfattende. Der er rigtig mange måledata på skemaerne, og alle de der måledata, en hjemmeblodtryksmåling, er der mange data på. Det bliver medsendt som et bilag til svaret, men selve svaret, det bliver omregnet. Der bliver omregnet scoringer på nogle skemaer og samlet resultat på andre skemaer. Og alt det der bliver lagt ind i patientens journal automatisk. Det er sådan, at webpatientsystemet fungerer, og så har det jo så været i brug i de her 3 år. Der er kommet flere og flere skemaer på. Men det vil Tina fortælle nærmere om.